Jamen, det viser bare, at hvis man gør det, og det synes jeg alle skulle gøre, det viser bare, at man støtter op om, at vi vil have klarhed over, om vores forfatning er brudt. Og det er der for mig for eksempel ingen tvivl om, at den er, for det synes jeg selv, et barn kan se, når man fjerner vores vetoret, så afgiver man suverænitet i en af bestemt omfang. Og det burde være, det er jo som 224. Og det undrer mig, at det ikke er mere en folkesag, end det er blevet. Fordi det er virkelig noget, der kommer os alle sammen ved. Altså hvis USA's forfatning var blevet brudt af en regering på samme måde, så er det også stået i vores aviser. Nu står det ikke engang i vores aviser, at vores egen regering har gjort det. Og det synes jeg er mærkeligt. Hvorfor tror du, det er sådan? Jeg ved det ikke. Altså jeg kan kun sige, at det er for mig at se en centralistisk strømning, som vi har underlagt os. Og centralisme optræder under hver flag. Og aldrig sammen med samme ansigt. Og det er det, vi skal være. Det er jo det modsatte af demokrati, og det er det, vi skal kæmpe imod, hvis vi vil demokrati. Tror du, det hjælper, at folk de skriver under? Det gør det. Det hjælper hver gang, vi lukker munden op og taler en sag, som vi tror er rigtigt. Så trækker vi i den rigtige retning. Det er den afgørende magt i vores system. Det er for, at vi skal rydde op i det her, og gjort os selv klart, hvad det er, vi vil. Altså nu står vi, England står på randen af en afstemning om, hvorvidt man fortsat vil være med i EU. Der tror jeg ikke, vi kommer til i Danmark, og det synes jeg måske også er overilet. Men altså, vi skal huske på, den højeste instans i det styre, vi har, det er os. Og demokrati bliver aldrig stærkere end dit og mit engagement. Og hvis vi er ligeglade, så kan vi ikke forlange at have et demokrati. Så tages det altså over af centralismen, og det er en værre styreform for mig at se en diktatur, hvor man kan gå hen og skyde en diktator. Centralismen, der er vi nødt til at skyde os selv. Ja, sådan helt enkelt. Den blev indført i 50'erne som et værn mod, at nogen kunne sælge vores land. Og den hedder, at man må ikke overgive suverænitet til en anden stat, for eksempel, i et ikke nærmere bestemt omfang. Og det er jo det, man har gjort til. Jeg synes faktisk, det er en ret begavet paragraf. Fordi den gør, at vi har mulighed for at sige nej, hvis noget går. Lad os nu sige, at vi fik en regering, Gud forbyde det, der ikke var særlig klog, og som ikke var særlig demokratisk, og som egentlig bare følger med strømmen. Jamen, så har vi et værn imod det, og det kunne jo opstå. Jeg siger ikke, at vi har det nu, eller har haft det, men vi kunne godt, altså jeg kan da tænke mig flere politikere, der kunne gå ind og få afgørende magt, hvor det ville være forfærdeligt. Så har vi den paragraf til at bremse op med. Og jeg synes, vi skal præcisere, om vi vil have den, og hvis vi vil det, så skal vi tage den alvorligt, eller om vi vil afskaffe den, og så skal vi vide, hvilken vetoret har. Jeg ved ikke, jeg synes, det er meget, meget spændende, og jeg er glad for, at jeg ikke sidder dommer i Højesteret, for den er svær, og derfor har byretten og landsretten også sendt den videre, for den er svær. De skal tage stilling til, om de vil acceptere et grundlovsbrud, eller om de ikke vil, synes jeg.